Frontpanelet af, så er der 4 sorte skruer, som skal ud. Ja, det ved jeg ikke. Jeg er ikke bange for det. Sådan en ledning her, I støder også noget ledning. Ja, det er måske kommet til at kunne være til computer. Det kan altså også have noget at gøre med... Det er rødsort der, hvor siden der sidder. Ja, den så over til lige at kigge lidt på den i konfart. Hvis jeg kigger, jeg har faktisk ikke hørt fra, om den skal det virke eller ej, men umiddelbart... Og du gjorde simpelthen ledningen? Ja. Ja, på den måde kan det godt. Det er der ikke meget af. Og så er det... Så skal vi bare det hele af her. Der skal man selvfølgelig være lidt forsigtig, at du ikke... Og den her erfaring er da en god idé ved at tage et billede. Ja, hvilket stik er det hvor? Hey, nu kører den omvendt! Nej! Nu bliver den kold! Den køler kraftigt. Det er minus 200 grader. Denne her er så lidt... Den der ledning. Der har du sådan en modhag der. Ja, det har de alle sammen. Jeg kunne simpelthen forlore det. Så er det det her. Så pas på, det er Bluetooth-modulet, der sidder her. Det skal man helst ikke hive i. Så er det løg på, eller hvad? Det er løg på, ja. Når det så er ude, så er det bare... ind i fronten. Diskret lille en. Det er ind til benene. De er så sindssygt svære med det. Ja, den er hjemmeladet, den har man ikke i Harald Nyborg, den der. På et halvt over armen. Den kommer op her. Så er det bare at... Det er en god idé lige at åbne og så holde på tromlen, så den ikke falder ned på... Når den bliver taget ud af kuglelejet. Ja, fordi det materiale, der sidder herinde, det er meget, meget skrøbeligt. Så man skal ikke lade den bare banke ned på det, så skal det godt knække. Og det er keramisk, eller? Det er noget, der hedder mica. Det er sådan en stenpapir, som er viklet op, men det kan sagtens knække. Jeg tager et lille stykke pap, og så stikker jeg det ned, og jeg trækker den ud. Så stikker du lige under mellem tromlen og forkanten der? Ja, du åbner lige lågen der. Så stikker du det ind imellem, ja. Og når du så stikker den ind igen, så passer den stort set med lejet. Vil du sige, det trænger til rensning der med lidt propyl? Skal man have hele den front af for at rense det glas der? Så? Nej, det skal du ikke. Altså, du kan faktisk godt få fingrene op, og så lige massere den lidt der. Det kan man godt. Det er sikkert. Fik du det på filmen? Så kan du vælge, om du vil spike. Jeg er ikke i tvivl om, det godt kan. Og nu kan gøre det med lukkede øjne, ikke? Også det. Ja. Og så er det bare, så skal hele den her plade bare af. Og der er så... Og lejet det sidder fast. Lejet er trykket i, ja. Det sidder fast. Ja, så er den låge en del af det. Så sidder der en lille skrue heroppe. Og så sidder der... Hvorfor var det nødvendigt at lave den der lille dørs der til at holde pladen fast der? Fordi Den kunne lige løse den. det er bare for at holde det heroppe. Det var mere, du har jo en deroppe, men det... Ja, men det var... Vi prøvede at lave det uden, så stak den lidt ud heroppe, så satte vi en ekstra... Kør det bare. Det er bare... Og så forsøg på den er så tynd i materiale, måske er det kun også stor stue. Ja, det var det. Og så er det denne her, men det er ikke... Har du så også downloadet programmet til at køre? Jeg har været inde der, jeg tænkte godt vise alle de der parametre og... Og så kan I hive den her plade af. Vil du sige, at du var god med en computer? Så skal man så have... Sidder og laver en software til det. Okay, det er jeg glad for. Denne her, Det virker meget kompetent. I år er faktisk, hvor har vi Steffen? Hvis du drejer det. Du har ikke internet på den her? Du har ikke internet En skive på så.
Er det standardvare, det der? Det er det ikke meget. Hvad mangler I? Noget internet, eller hvad? Er der noget herude? Ja, hvis du kan komme på den, der hedder MUF. MUF 5 GHz? Ja. Og så er koden 1 cykel 2 hjul med et 1-tal og et 2-tal. 1 cykel 2 hjul? 2 cykler 1 hjul havde også været noget rød. Det er selvfølgelig rigtig dumt at komme med på videoen nu. Det passede ikke, det jeg sagde. Du må skifte koden. Jeg var så glad for din kode. Brug det også i sommerhuset. Nå, så har vi også det. Hvad var der galt med? Det er en lukket brugergruppe, der sender den ud i. Så er det trykker før, kan jeg se. Der har været et par af de... den ledning skal jo så ligge inde i det spor her. Ja, hvis ikke. Og hvis de lige er kommet i klemme... Det var min heller ikke, der skete. Den havde også ligget og blevet helt spattet. Okay, men det er så det, vi har ændret nu, fordi alt dem, vi laver nu, der sætter vi ledningen fast med et stykke tape her. Okay. Så den ligger helt nede i det rigtige spor. Fordi det, der skete på Jens Rester, det var, at det kommer i klemme, og så når det bliver varmet op, så går ledningen i stykker, og så rammer den metallet, og så er det ligesom en lille kortslutning, og så virker... Ja, så bliver den grounded, fordi det er grounded her. Og så viser den allerhøjeste temperatur, så vi kan måle ved, at det er 600 grader, altså... Så vil det selvfølgelig plus til 0. Jamen, jeg har også et par stykker tape på min, så det kan lige være næste batch. Har vi lige... Kan du have tape på din? Ja. 247. Ingen højde. Det er det, den hedder Fahrenheit 451. Hvor meget er det i Celsius? Der er ikke nogen, der kan regne om det. Det er jo ikke sådan lige at dividere med det andet. Nej, det er det, nej. Det er det vist ikke. Så kan jeg bare holde min kæft og passe mit arbejde. Ja. Ham Celsius og ham Fahrenheit kunne godt lide at snakke sammen. Det virkede okay til mig. Okay. Der er også stramt, skal den sidde. Der kan bare sidde fast, ikke? Der sidder sådan en skive, som kan udvide sig hernede. Så det er de der flækkede skiver der. Så okay. Det må godt være lidt stramt. Ja, den kan være galt. Og så er der et lille trick, som er meget godt at lige tage med, det er, at man kan, hvis man lige meget forsigtigt lige bukker, jeg kan også bukke den for jer, hvis det er, bare lige bukker den lidt smule, så det stikker ud. For så kommer de her kanter, altså når du ser det fra siden, så skal du bare lige kunne se, at den har en lille buk, ikke for meget. Fordi så får man trukket skiven ind til. Ja, for når så skruerne kommer ind, så trækker det hele på plads, så ser det rigtigt. Det kan være et problem, hvis nogen begynder at ramme fronten. Det er ikke fordi afstanden er forkert, men det er måske lige et af hjørnerne, som lige er bukket en kvart millimeter ud, og så rammer de først. Så er den faktisk klar. Så skal den bare sættes ud. Og så kan du sætte den her ud. Silikonting. Og så gælder det så om at tjekke, om den ledning rent faktisk ligger inde i det spor, den skal ligge i. Du kan se sporet der, ikke? Ja. Og du kan se det heroppe fra. Eller bødningsopper fra, den kom fra 2000, men... I er med på, hvad Fahrenheit 451 er? Det er ikke. En film. Det er en film. Nej, det er først en roman, ikke? Og så en film. Ja. Det er jo... Den gad jeg ikke læse. Ved den temperatur, bøger antændes. Ja. Så det var sådan en roman om... Fremtidsfilm. Den anden roman. Alle litteratur skulle afbrændes. Arthur C. Clarke. Ja. Og da den så sidder der, så er det bare... Meget sjovt. Okay. Men det var 30 år siden, jeg havde set det. Det er altså... Det er fuldbyrdet. Hvad er I så? 160?
Kan man sætte det på, altså mere nuanceret på... Man kan sagtens se det heroppe fra. Ja. Det er det, hvad det skal. Traveren, vi sætter og så fanden sådan tryk her. Ja. Så man trækker den fra siden af det. Så. Det bliver nemmere at sætte en anden info først. Det er trommel. Prøver hvor meget skal det. Det er også noget, man kan sætte. Det er for at få... Det er jo ikke gøre det selv, det er jo Hvis man så sætter den skrue i først, så ved man, at det her det holder. Så er den trykket ind til. Så er det trykket ind til, og så... Prøv lige at trække på den igen. Og man kan lige se, at kanten, den er flush her, ikke? At den ikke stikker ud. Den skal være ligesom på den anden side. Og så er det bare... Du havde ikke poleret med din banke, vel? Nej. Okay. Heldig mig. Det gør den nu. Det er værkstedshumor, det der. Hvor er hendes gamle flade henne? Jeg har også sporet der op til den der, og så stopper den. Der er næsten ikke noget på den der, hva'? Der er næsten ikke, men den er der. Men min, den var helt sådan glat. De har været op, og så stopper de, så ryger de af på grund af den der. Men min stikker heller ikke så meget ud der, vel? Eller nej, det kan man ikke se, for det var en skrue, der er væk nu. Det var den, der skulle være kortet af, ikke? Nej, det er hele den skive, man tager ind. Så den er helt flush. Okay, så det er det der puler ud på den nu, som skal... Det er ikke det, jeg havde lavet de her til at gøre det med. Nej, det er nogle andre. Ja. Og der er det, man kunne hugge den her. Så er de bare presset ud, eller er de også svejt? Det er meget presset. Ja, presset. Ja. Det bliver meget cool med den fire der. Det kommer nemt til at trykke de knapper. Og så er det faktisk færdigt, så kan du sætte fronten på igen. Yep. Og hvis der er skruer til også, når man er færdig, Så er det om igen. Så er det om igen. Men det med at tage fronten af, det er måske også noget, man lige så godt kan lære fra gjort i forbindelse med, hvis man skal have støvsuget ordentligt under tromlen og sådan nogle tricks, eller hvad. Det er måske ikke. Jeg plejer bare at vente resterne ligesom lidt på hovedet. Ja. Du skal selvfølgelig holde på benene, og så kan du få rigtig meget af det ud. Ja, okay. Eller så kan du, hvis du skal bruge noget komprimeret luft, så må du endelig ikke sprøjte det ind under tromlen. Fordi det der mica, det vil delaminere. Hvis det fanger luft. Ja, og det gør det. Det gør det, helt sikkert. Så I skal kun sprøjte det ind i tromlen, og så vil det også komme Ud den vej. Den vej, ja. Eller I kan sprøjte det ind bag for tromlen her. Eller trykke noget. Det kan man også. Men altså, hvis du vender på hovedet og lige blæser det lidt, så er det allermest det ude. Okay. Så mere for ikke også at få pakket for meget ind omkring elektronikken med charts og hvad der skal samles over tid. Ja, altså, der burde ikke kunne komme noget ind til elektronikken, medmindre det ligesom bliver blæst den her. Okay, så er det fint nok. Så er det ikke så stort et problem. Jeg har et lænk og en pladskolektor på. Ja. Nu er det nyt. Så det Så kan jeg bare sætte ud af mit værktøj. Så skal jeg så ud af min værktøjskasse. Min værktøjskasse, så kan vi gå ind på det. Så gør vi. Jeg tænker, så kan man gøre flere på en gang. Og sådan, ja. Det er lidt for lille, ikke?